Mukke, du skal svare på nogle spørgsmål. Nej. Vi har scannet Mukkes hjerne, og det viser sig, at knægten har en mærkelig hjerne. Mukke skal gå 4 klasser om. Det er Mukke. Det er jo syk små. Jeg har ikke lyst til at gå i skole længere. Mukke-drengen laver sin egen skole. Yeah! Store søster. Hvad laver I? Vi leger opera. Stop! Er det her for noget rundt? Friheden er den bedste skole. Taber! Jeg bliver en taber. Hvis vi skal vinde, så bliver vi nødt til at træne.